service opstår, når du giver medarbejderne i dit serviceteam overblik og frihed til at fokusere på det, de er gode til. Vores IT-system er specielt udviklet til serviceteams, og vores brugere har flyttet overliggeren for service i mange brancher, fordi de koordinerer arbejdet smart, har fjernet papirgangene og systematiseret måden, de kommunikerer med deres kunder på. Mit navn er Torben, og jeg vil her introducere dig for Liveas. Arbejde i din serviceafdeling er et puslespil med 1000 brikker, som skal falde på plads hver eneste dag. Hidtil har der reelt ikke været noget alternativ, der var bedre end koordinering over mobiltelefonerne og papir. Men det er der nu. I Liveasset har vi samlet 10 års erfaring med service i et system, som du kan opbygge hele din serviceforretning omkring nu og mange år i fremtiden.